Fedt eller lipider. I skal kende tre former for fedtstoffer. Det er triglycerider, så er det fosfolipider, og så er det steroler. Triglycerider, det er typisk animalsk fedtstof, altså sådan noget, som vi har på maven, hvis vi har spist lidt for godt. Fosfolipider, det er også noget, som vi får, når vi spiser kød og animalske produkter. Og sterolerne, ja, de findes også typisk i kød, smør og mælk. Og sterolerne, den typiske, man kender, det er nok sådan som kolesterol. Triglyceriderne, det er dem, vi har rigtig mange af, når vi har de her store, synlige fedtdepoter. Det er også det fedt, I kan se, når I spiser noget dyrekød. Lad os lige kigge på en fedtsyre. Her har jeg lavet en fedtsyre. Vi kan se, at den består af kulstof, hydrogen og oxygen. En fedtsyre, det er en lang kulstofkæde, hvor der i den ene ende sidder en syregruppe. Og så er det ellers kulstofatomer med hydrogen bundet til sig. Den fedtsyre, vi ser her, er en mættet fedtsyre. Det kan vi se ved, at der ikke er nogen dobbeltbindinger mellem